een jongen. Laat maar zien. Weet u wat dit hier is, mijn kind? Nee. Dit is een runering. Oh, Nietzsche, jij is zo gelukkig. Laat maar schenken, kan mijn jongen nog moe in Kina. We steken bij woord schijten. Ben je zeker voor dit? Ik vind van het heilig mijn naam leuk, joh. Zal men nou nooit eerder zijn? Ja. Yeah. Die skal passe meget på. De er snart færdige her på gården. Jeg har bidt mærke i den. Så pas på, dit knækker fortænderne. Hvad blander du dig i det her for? Jo, jeg skal sige dig, jeg har en ven. Han sidder ude i køkkenet og venter på et mirakel. Det vil jeg ikke. Det vil ikke væk herfra. Det kan ikke være anderledes, Grete. Lykken kan man ikke tvinge. Åh, Niels. Mor, har du bedt Grete om at rejse? Ja. Mamma! Hallo, boys! Og girls! Selvfølgelig! Yippie! Min bedste ven var indianer. Yippie! Han blev den sidste mohikaner. Her har vi ingen cowboys, her lyder ingen skud. Men her er livet dejligt, når byen springer ud. Jeg har min hest, den hedder Skimmel. Og der er sol på Danmarks himmel. Når andre priser fjerne steder, så synger jeg om mine glæder. Ved du, hvad jeg er i ferie med? Nej, og det interesserer mig heller ikke. Heller ikke, når du hører, jeg vil købe Dybegården. Det er løgn. Det ser ud, som om han kører ned til havnen. Ja, der ligger hans båd. Hvor fanden får han dog alle de penge fra? Nej, hop, nej, hop. Nej, hop, hop, hop. Kom ud! Det går ikke.